Masser af mennesker i høj. Masser af succes, og det, der hører til. Masser af fede spotlights, privatliv og musik. Fra job og til job og sceneskræk. Men om natten er du enig. Camarero, dos cervezas, por favor. Nej, jeg skal bare have en kold party. Jeg gør det. Jeg melder mig. Til hvad? Tænk at stå på en scene igen. Rejsbyrået arrangerer en turistkoncert. Alle er velkommen med præmie og det hele. Sådan en amatørkonkurrence? Ja, nej. Ja, turistkoncert, det kalder de. Det er bare for sjov, ikke? Ja, tænk at stå på en scene igen. Du må støtte mig, Viggo. Masser af succes, og det, der hører til. Masser af fede spotlights, privatliv og musik. Fra geografer og sceneskræk. Men om natten, når lyset brænder ud, og alt bliver stille. Ja, mine damer og herrer, så er afstemningen talt op, og vi har fået en vinder. Det